Og det var den dag. Ja, denne dag var helt speciel, for det var Tims fødselsdag. Thomas lå og slog mave efter al den lagkage og læste om sørøvere og pirater. Tim prøvede sin fødselsdagsgave fra farmor og farfar. Man skal have muskler af stål, hvis man skal gå på stylter. Jeg har da masser af muskler af stål. Muskler? Nej, nu skal du se muskler. Tag den, Fifi. Apport. Det er nu ikke altid nemt at have fødselsdag. Og det er heller ikke altid nemt at få fred til at læse. Okay, så tag den her. Apport. På denne specielle dag havde Frida forberedt en helt speciel fødselsdagsgave til Tim. Tim og Thomas må ikke vide, vi er her. Men du kan gøre mig en tjeneste. Kan du løbe hen og give det her til drengene? Godt, løb så. Apport. Er du nu der igen? Jeg vil have fred. Hov, hvad er det, du har? Øj! Et skattekort. Tim! Se, Tim. Tim Fifi har fundet et skattekort med en sørøverskat. Det må være til mig. Det er jo min fødselsdag. Næh, hov. Det kræver muskler af stål, sådan at være sørøverkaptajn og finde en skat. Du kan vist højst blive matros. Det er, hvad jeg kalder et kæmpe hav. Det er mig, der skal ro, for det er mig, der er matros. Øj, en muskeldonner. Det må være til matrosen med de hårde muskler. Sigt, det er en flot skude. Det må være det gode skib, Frida. Hvad er det, Thomas? Det er mig, der er Tim. Lad mig se. 3 millibar nord, syd, øst. 634 grader øst, øst, syd. Ja, og hvis vi så får en lille opvind. Kursen er klar. Vi skal den vej. Der kan du selv se. Der er masser af muskler. Hvad er det, kaptajn? En søslange. En søslange. Den der søpølse der, den afskærer os altså vejen, så vi ikke kan komme videre. Jeg kan vide, hvad den er ude på. Det var godt, jeg tog kanonen med. Nu skal jeg ordne den åndssvage søslange. Nej, Tim. Det er jo bare Fifi. Du kan da ikke skyde vores hund. Nå, nej. Det går nok ikke. Men hvad nu, hvis vi kaster din hat ud til den? Så kan det være, at den hellere vil lege med den. Aldrig i livet. Du kan da ikke tage kaptajnens hat fra ham. Du risikerer at blive kølhalet. Det er jo mytteri. Hold nu op, altså. Det er jo bare en hat. Giv mig så den hat. Ellers finder vi jo aldrig skatten.
Det går vist ikke. Så er der op med grabberne. Hit med hatten. Det er jo mytteri. Det kan du da ikke. Jo, jeg kan. Og få så den hat af. Niks. Det bliver over mit liv. Så må du gå planken ud. Hvilken planke? Tim, din usle pirat. Det er altså for meget, det her. Det var dråben, Tim. Øv, øv, og tre gange øv. Hvorfor gjorde du det? Det er jo mytteri. Det var kaptajnens hat. Nu må du kølhales. Pips, den er der igen. Hit med min hat. Din dumme søpølse. Dumme hund. Hit med mit blad. Og løb så hen og lege med din bold, og vi skal finde en skat. Det er godt, har ingen hejer her. Klik på mig, hvis du vil have hjælp, om jeg må spørge. Okay, børnis. Det er ret simpelt, det her. Lige så snart jeg er færdig med at snakke, gælder det bare om at skyde nogle hajer, inden de spiser dig. Heroppe for oven kan du se, hvor mange hajer der er tilbage. Vil du prøve igen? Hvad skuer mit øje? Hvad ser jeg i det fjerne? Split mit bremsejl. En torden, lyn og uværstorm. Ro, mand! Ro! Hvem er det, der synger? Wow! Har du set den smukke havfrue? Det må være hende, der har reddet os. Tusind tak, skønne jomfru. Uden dig var vi omkommet. Wow! Hun har bare bryster. Må man... Au! Er det nu dig igen, dit søpølseuhyre? Hit med min hat! Kom nu, Thomas. Vi skal finde skatten. Rundt her, 5 grader. Ja, 5 skridt mod øst. Hvem har skib på kyst? Det er ikke noget at lave sjov med, matros. Og her er det mig, der har kommandoen. Jamen. Okay, så lad gå for denne gang. Kom, 7 skridt mod nord. 7 skridt med mor! Række knøs. Nu er det kølhaling. 14 år i skidte. 17 år i skidte. 14 år i skidte. 17 år i skidte. Se, kaptajnen, han er flov. 7, der bor i fedtet.
Så er det kølhaling. Så er det kølhaling, kølhaling, kølhaling. Ifølge skattekortet skal vi krydse floden for at komme videre til skatten. Den er garanteret fyldt med piratfisk. Fyld min harddisk! Fyld min harddisk! Den papegøje der har fornærmet en kaptajn i tjenesten. Så må den kølhales. Matros, se om du kan få den ned fra det træ. Sømanden er ned ved det kræ. Det gør man tro sig nemlig tit. Se, Tim. Papegøjen har sat sig i et træ. Nu kan vi komme over floden. Hold nu godt fast, Gøje. Sikke noget, Gøje, Møje. Øst-nordvest. Vi skal bare gennem grotten der. Den grotten. Kan vi ikke bare gå udenom? Er vi søulke eller ej? Vi følger kortet, din landkrabbe. Hov. Hov. Hvad nu det? Det er vist den anden sørøver, der har været på skattejagt. Han har da vist været død rimelig længe. Ifølge kortet, så befinder skatten sig lige på den anden side af den klippevæg der. Og hold dig for ørerne, Tim. Vi kom gennem grotten. Vi er her. Efter kortet skulle skatten ligge midt i søen. Han vil dække lidt i møen. Nu klapper du kajen, ellers bliver du også kølhalet. Hæ? Det ser godt nok vådt ud. Ja, du får i hvert fald ikke mig til at hoppe i. Jeg troede ellers, du havde muskler af stål. Næ. Jo. Endelig en ordentlig kølhaling. 1, 2, og... Havfruen. Hør, lille havfrue. Der ligger en skat på bunden af søen. Du kunne vel ikke hente den til os? Jeg tror, havfruen henter skatten. Er han ikke lidt slatten? Jo! Jubi! Skatten! Luk den op! Det er da en underlig skat. Hvad er det? Wow! En muskeltræner! En muskeltræner? Ja, nu kan jeg blive endnu stærkere. Pas på, Tim.
Klik på mig, hvis du vil have hjælp, om jeg må spørge. I det hersens actionspil, der vil dumme Thomas prøve på at røre ved havfruens bare bryster. Den stakkels forsvarsløse havfru vil selvfølgelig gøre alt, hvad der står i hendes magt for at standse ham. Er det ikke et rimeligt diskriminerende spil, om jeg må spørge? Nå, men altså, du styrer din spiller ved hjælp af piletasterne. Venstre og højre piletast er frem og tilbage. Piletast op er et normalt angreb, og piletast ned er et superangreb. Du kan se på stregen hernede i bunden, hvem der fører kampen. Hvem vil du være? Dig. Vil du prøve igen? Sig mig, hvad er du ude på, om jeg må spørge? Tjek din kølhale! Tjek din kølhale! Tjek din kølhale! Tak, Frida. Det er den bedste fødselsdagsgave, jeg nogensinde har fået. Selv tak, Tim. Og tillykke for resten. Hvad? Var det dig, der havde lavet skattejagten? Ja. Noget må man jo gøre, når det er drengens fødselsdag, ikke? Jo. Vil du forresten ikke med hjem og have lagkage og chokolade? Jo tak. Det ville Frida da gerne. Og Thomas kunne ikke nære sig. Du holder fingrene for dig selv, eller? Ja, det var den helt specielle fødselsdag, hvor Tim ikke havde tid til lagkage. Han skulle have muskler af stål, så han kunne få kræfter til at gå på sine nye stylter.